Jeg har det bare som om, alle bare går og snakker om mig, når jeg ikke klikker. Altså, jeg synes selv, at jeg er ret godt oppe i omdrejninger. Men jeg kommer bare ikke videre. Altså, jeg ved godt, at jeg er lidt stor i det, ikke? Men det betyder ikke, at jeg ikke har både kærne og følelser, vel? Altså, jeg har aldrig mødt min mor. Min barndom, det er jo bare et stort, sort hul. Altså, prøv lige at høre. Jeg drømte, at jeg ligner alle mine måneder. Nu tror jeg, vi skal... Ikke, det betyder, at de synes, jeg er for stor. Nu skulle vi måske... Altså, kan ikke bare holde sin kæft, han går totalt i selvsving. Og så begynder jeg at gå ud af Mælkevejen for at finde dem. Og så... Ja, tak Jupiter. Det var flot. Det var dejligt, at du ville dele så meget med os. Pluto, du sidder meget langt ude. Jeg synes også lige, du skal komme over i cirklen til os andre. Jorden, hvad med dig? Er der noget, du gerne vil ud med? Altså, jeg var slet ikke færdig. Jo, det var du. Kom nu, Jorden. Ind og mærk i kernen. Okay. Hej. Jorden her. Hej, Jorden. Hej, Jorden. Jamen, det var altså... Jeg har bare ikke så godt for tiden. Det kender jeg godt. Jeg døjer sådan med noget gas. Så skal vi nu ikke bare lade Jorden snakke. Godt. Jamen, det er bare altså... For bare 100 år siden havde jeg det egentlig meget fint. Og nu... Jeg ved ikke, hvad der skete. Jeg savner bare de dage, hvor jeg var grøn og kernesund. Jeg føler mig bare helt nøje nu, altså. Jeg har fået sådan nogle tørre pletter rundt omkring, og får sådan nogle hedeture hele tiden, og det hele kører bare rundt. Jeg kan slet ikke trække vejret ordentligt. Jeg føler mig bare helt drænet for ressourcer. Jeg har det bare som om, jeg er oversvømmet med følelser. Det hele sejler bare. Nu tror jeg, at det er tid til et gruppekram.